jo bare. Jeg klager. Det er virkelig at forstå. Nu er det jul igen, Det var flot, hva'? Jeg skal ikke stå for tæt inde på banen med hende klokken. Nej, det er ikke så smart. Lad være ikke. Træk hende lige ind til siden, hun ikke lige kommer op langt. Hun må godt blive gal over det. Ja, det er også fordi, han har lige smilet lidt af hende. Ja, det er muligt. Men det er jo ikke selv at have, når svømmer inde med Aslan, at folk står op af. Jamen det er også godt. Hvordan vil man gerne til det hen? Jeg kan godt finde på at glemme det. Nå, men altså, det er jo ikke sådan, at jeg går bare hen og spørger folk, om det ikke lige giver og rykke en skridt baglæns. Det er ikke lige så rart, at de står så tæt. Det er nemlig rart. Hun er lige blevet en stykke af det. Det var klart, hun var så dags, at hun lavede med. Det behøver hun ikke at stoppe op. Det behøver hun ikke at stoppe op.